Hej og velkommen til 4664. Vi er tilbage med Archer Hero. Hvor er Mickey? Jeg er inde på diverse. Hvad? Hvad? Ja, du er ikke alene herinde. Ja. Jamen, en masse folk. Og jeg har lidt sjovt. Mickey. Ja, jeg stopper nu. Åh, hvad er det her? Sachin Pogos kontor. Okay. Okay. Men han sender sig ud på en mission. Så... Nej, vi skal lige lidt længere. Jeg tager lidt kage. Okay. Ja, jeg står klar ved missionen. Ja, jeg er her. Du er her. Okay. Okay, der er så en ny person her. I må være de nye rekrutter. Hej, jeg er LT Bakker. Og jeg vil hjælpe jer. Hjælpe jer frem nu. Så sergeant Pogger sendte jer. Jeg kom til at tænke på, at jeg ikke har set ham i lang tid. Men alligevel et par ting. Du bør vide før, jeg vil lade dig gå ind i nyset. Mikke nys. Brugsvigt! Før vi lukker ind til næste mission. Okay. Ja, det har vi, ja. Godt, lad os gøre klar. Fishing time! Jeg har taget mine ting. Okay, her bliver vi har et æble. Okay, du... Vicky, jeg vil gerne have, du har det her. Du får nok brug for det. Hvorfor? Fordi jeg er stadigvæk uendelig spugen der. Beklager snød. Nå, lad os klikke på knappen. Og så er det her til venstre. Okay. Jeg er altså stadig lidt uden der, at du beholdt buen. Whatever. Lad os komme op. Whatever. Jeg skal lige have skruet lidt frem. Okay, så det er en jumping puzzle. Yay! Woohoo! Jeg klarer mig. I'm walking on lily pads. Okay, så vi skal... Der! Og hvorfor tager jeg bare den her lille pad? Okay, jeg tror jeg lige skulle lidt tilbage, så jeg ikke lagger hovedet til. Så. Okay, Mickey, du kan ikke komme op endnu. Nu skal jeg vise dig. Ups. Vent et øjeblik og kig bagved dig. Du skal herop. Hvorfor skal man det? For at kunne komme over på svampen. Åh! God dang it. Nej! Ej, seriøst! Så glemte jeg at trykke på tasten, som får mig til at hoppe. Nej, tissemand! Nej! Ja, klarede det. Nu klarede det til svampen. Okay, så der er endnu et billede her. Ja, hvis du vil prøve at skyde. Flot skud. Så burde de komme ud herover. Der er vand. Og det er så, man kan komme op igen. Så det er det checkpoint. Okay. Nej! Checkpoint. Hey. Hey, Sil. Nej! Au! Son of a bitch! Jeg har en bue med kraftniveau 5, Mickey. Og uendelighed her.
Au! Så skal hun selvfølgelig flyve tilbage og ramme mig selv. Ja, vi skal være nu. Ja. Nej! Jeg har været for langt. Det er virkelig svært at komme over på den tingest. Du skal bare helt op. Okay, ikke helt op, mand. Okay. Ja! Nej! 5 minutter. Åh, godt. Men det gjorde jeg ikke. Kom så op. Kom du over? Ja. Åh. Så til. TP. Nej. Miki, det vil tage for lang tid ellers. Men så er den her. Hvad for den her? For jeg ved det ikke. Vi ved det ikke. Det var en zombie. Ja. Oh. Så, nu går der ind i det her. Jeg har dræbt en zombie, så der går ind i det her. Åh. Oh. Hej! Ja, jeg vil vente. Nummer 3. Åh, oh, der tager vi her. Wow. Miki, der er gear. Gear? Ja, gear. Mere. Du kan også tage det der inde hos mig. Jeg har stadigvæk uden anden i spuen her. Okay, så jeg går ud fra, at det er en masse skydeting. Siden det jo også er Archer Hero jo. Kan du ikke over på den anden side? Jo, men det er bare svært. Ja, der er en zombie derovre. Hvor fik den? Fuck dig. Nu kan ikke se længere. Vi skal dernede, Rasmus. Ja, jeg skal bare lige se. Jeg kan ikke se mere, så lad os prøve at rende derned. Og ellers så må vi jo skyde. Al! Det er en afrevet hånd, der ligger der. Hvor? Nå. Rød en kød. Nej, der er det. Ikke! Flyt dig ikke. Okay, du skal op. Ja. Nå, Rasmus, du får lige alle mine ting. Ja. Åh, undskyld, jeg kom til at klikke, undskyld. Men jeg skal have diamanterne igen og alt det der. Ja, du er pointdrengen jo. Sådan der. Wow. Er din størrelse værd, Miki, så har du ret mange ting inde i dig. Nu gør jeg det. Ja! Yeah! Flot. Okay, Nej, pas på. Teleporter dig, det er det, du. Okay. Det er det, der er sikkert. Ja. Jeg gider ikke til spawnblokke. Det er nu mere snyde. Hellere snyde en gang end flere gange. Fedt, så er det Miki, du skal have dine ting tilbage, skal du ikke? Nej, jeg klarer mig, hvis jeg nu kommer til. Så det var en blindgyde allerede. Blindgyde, sagde jeg. Jeg er allerede kommet igennem. Åh, flot. Okay, kom til at fortælle dig, hvis du... Okay, nej, jeg vil ikke. Du har fundet den. Godt. Nej. Hej. Jeg er lige her. Nå, nu... Der var den. Ja, okay, kom med min ting, og dem, du skal ikke spille dem ud på din normale måde. Nej, der er heller ikke nok til, at jeg kan gøre det. Okay, så jeg går ud for at gerne med dine bukser tilbage. Jeg vil i hvert fald gerne have, at du har dine bukser tilbage. Oh, du skal lige give mig en bue tilbage. Eller en, pil. Den må også være din. Og du har noget sushi. Hvad? Sushi? Åh, oh, fedt. Og der kunne lige få alt det med det her. Og diamanterne. Og den der. Og den der. Så. Wow! Jeg sprang ind i den. Jeg kom til at springe ind i minecart. Jeg skyder den ned. Ja, jeg brød igennem samtidig. Så det vil så sige. Åh. Sådan her. Jeg kan ikke godt at gå igennem labyrinter. Wow! Ikke dårligt for nye rekrutter. Jeg tror, du bliver en fin soldat. Ja, det men af I to, hun ser temmelig træt ud. Så hvorfor jeg går ind og slapper af i jeres rum? Jeg vil informere Sergeant Parker om jeres fremragende om udførelse. Hvad her? Har vi det der? Ja, netop. Vi skal tilbage os over. Og derefter skal vi ind og besøge Sergeant Parker.
Det skal jeg simpelthen frokostrum. Jeg skal lige sove først. Ja, jeg leder stadigvæk efter sove. Det er her. Hvor? Nå, det er. Ja, mit rum. Men hvad er der forskel på rød og blå? Ikke noget, det er bare for at kunne kende forskel. Gå nu ind og sov. Ja, undskyld, jeg gik forkert, I gør. Hvad laver du? Åh, hans kontor er åbent. Ja. Hvad var det, Daddy? Det er min, det her. Jeg prøver at klikke på kisten, okay? Det er min, det her. Ildbeskyttelseselixir og udelukkelig guldsvær i niveau 3. Åh! Oh. Hey, der er en bog her. Jeg tager ildledning. Okay, Mickey, kig bagud. Netop får du. Okay, det ser ud til, det er hans dagbog. Første dag på jobbet. Jeg vil lige. Hvor lang tid er det tilbage? Jeg er gået 11,5 minutter, så... Ja, vi er gået lige nu. Jeg giver ikke til at oversætte hele den her, så... Lad os tænde den, og så går vi ind. Så lad os udforske det netter. For 10.000 gang i træk. Download time. Det gør min også, Hvorfor er det fornemmelse af, at det er kommet til at blive meget smertefuldt? Så vi fik min spawner. Hvad? Blazespawner i stedet for? Nemlig. Jeg udlægger den. Skynd dig. Og vel, var det ikke noget, man fik? Ildbeskyttelses. Au! Lave slime! Nej, jeg er død! Shit. Okay, ildbeskyttelses. Jeg ved ikke, hvor du var. Så skal du hjemme. Ja, jeg er ved at prøve at ødelægge spawneren. Jeg har drukket en ildbeskyttelseselixir. Og jeg kan også høre en gas. Shit. Nej! Jeg kommer til at løbe fingeren. Ved du hvad? Episoden er også ved at slutte nu, så... Jeg vil dø igen. Jo. De dumme tingster. Det bliver ved os. Okay, ved du hvad, det var det her for den episode. Vi er 4664, det er Archer Hero. Vi ses. Minecraft. Sublime.